Ugens krimi er Amok af Morten Remars. Adam Brandt er en verdensmester. I hans egen øjne så er han verdens bedste kok. Han er den fedeste person i hele verden. Han er så selvglad, så det hele kan være nok. Men nu er hans dunkle fortid og skumle nutid ved at indhente ham. Det handler om hævn. Udsigt hævn. Og det er hæsblæsende underholdende. Hold øje med Morten Remars. Han kan andet end at skrive popsange.